Hjertelig velkommen til byvandring. Det er lidt specielt at stå med sådan en fyr her, men vi prøver. Vi skal... Hvad par? Nej, den skal jeg hernede, har jeg fået at vide. Vi skal gå en første byvandring i kulturugens tegn, som er sans. Og vi er fem guider, og Mette, som bor her i Søllingskov. Og... vi er fem guider, som på skift vil fortælle, hvad vi kommer frem til. Og I får lidt smagsprøver, og undervejs også. Og jeg håber, det bliver en sjov tur. Vi har nemlig brugt vores kreative sans. Og sans er jo netop kulturens tema. Så vi har, jeg håber, I synes, at vi har været rigtig kreative. Velkommen. Og det allerførste sted, vi skal hen, det er igennem den her lille udgang. Og så skal vi straks ind i Mettes have for et lille kort øjeblik. Skal vi præsentere os guiden? Jo. Her er guiden Kirstine, og så er det Mette, og så er Carola og Lis og Anne-Marie. Nå, hun er lige forsvundet. Og så er det Irene. Og så er det Irene. Ja, velkommen. Når vi starter med at gå ud her. Ja. Og mm. Skal du have den, når du skal bestille? Altså, nu må vi lige affinde os med, at vi har sådan en med. Må jeg lige sige noget til jer, inden vi går? Hvor kommer lyden ud? Ja, det ved jeg ikke, det ser vi. Men jeg skal råbe højt. Vi går ind igen, Mettes have. Nå, der er folk allerede gået. Og I skal lægge mærke til et flot træ, der er lige inden for lågen. Et gammelt morbærtræ. Og det er rigtig, rigtig flot. Så prøv at sætte sanserne op på at se det træ der allerførst. Er vi klar alle sammen? Ja, tak. Godt. Og det kniber måske med at høre. Ja. Ja. Og jeg prøver at tale højt. Og jeg kan måske godt råbe jer op, hvis jeg gør mig anstrengelse. Men velkommen her i Mettes have. Vi står her, fordi jeg skal fortælle lidt om brændevinsbrænderi før i tiden. Og vi står her, fordi at nogen af jer, det er ikke alle, kan kigge over på den røde bygning, der er der. Og det kniber, hvis man står derhen, så jeg ved ikke, hvordan man kan gøre. Men vi kommer ud om lidt, så vi kan kigge på bygningen. I kan se den røde bygning der. I dagens Danmark, der drikker vi vin. Ikke også? Ja. Ja. Vi drikker ikke så meget brændevin mere. Nå. Men det gjorde man jo før i tiden. For før 1850, så drak man meget brændevin. Fordi man lavede selv sin brændevin. Man brændte sin brændevin. Man havde et... Kan I ikke høre noget? Så må du komme herind. Værsgo. Herind. Kom her. Man brændte selv sin brændevin. Og det gjorde de alle private hjem. Indtil 1850. Så alle her... drak brændevin hver eneste dag for at holde gang i systemet, og selv børnene fik brændevin med i skolen. Men den var ikke så stærk som i dag.
den var måske kun på 6 eller 8%. Men det gav nogle følgesygdomme. For det er ikke sundt at drikke alt det brændevin. Der var noget med leversygdom og ja, blodtryk og hvad ved jeg. Så derfor så var det ikke sundt. Men grunden til, at vi fik den aftale, at vi kunne bare lave al den brændevin, vi ville, det var fordi, at i 1648, da Bornholm blev frit, I ved, der var de der oprør, hvor vi overgav Bornholm til Frederik den 3., og så fik vi nogle tilladelser til at lave brændevin uden at skulle betale afgift. Det var her på Bornholm. Og den havde vi i mange, mange år. Indtil 1850, så kom grundloven. Og regeringen, de begyndte at sige, nu skal der altså skat på brændevin. Og den går ikke længere. Vi må have noget skat på den her brændevin, for vi skal have penge i kassen. Og Bornholm kan ikke blive ved at være fritaget. Men bornholmerne, de blev simpelthen så fornærmet, fordi de var vant til at skulle have brændevin hver dag, og de var vant til, at det var noget, der hørte til dagligdagen. Så de kom med nogle argumenter, at man skulle ikke betale den afgift, fordi det ville være, om man den fattige, det ville være galt for ham at skulle betale afgift. De rige, de kunne sagtens, men de fattige, eller dem, der ikke havde så mange midler, det gik over, ud over dem, og samtidig så sagde de, der bliver meget med, at man får brændevin ind på en illegal måde, fordi vi har den her kyst, vi har, og vi havde Tyskland derovre for, så der kunne man jo så smule brændevin ind. Så det kom de med argumenter. Men det hjalp ikke. Regeringen sagde, slut 1850, så kommer der skat på brændevin. Så skulle man jo til at brænde den brændevin et eller andet sted. Og så laver man nogle brændevinsbrænderier rundt på Bornholm. Og blandt andet så laver man et her i Svaneke. Man byggede det store røde hus, og det blev bygget til brændevinsbrænderi. Og prøv at se, hvor kraftigt det er i murene. Fordi man fyrede jo op under kedlen med åben ild. Så derfor skulle det være meget, meget kraftigt. Og skodder for, der var ikke vinduer, der var skodder for. Og der brændte man så brændevinen. Og det gjorde man i cirka 30 år. Så laver man brændevin derinde. De sidste år, så gik det ned ad bakke med indtjeningen. Så man tjente ikke noget ved det. Og så gik det til, at man skulle sælge det. Det var et aktieselskab, der havde det. Så skulle man sælge til en privat, og man solgte så til købmand Holst, der boede der. Han købte brænderiet og brændte brændevin i 3 år. Men så var det også slut, fordi så blev indtægten minus. Og så blev det lavet om til noget helt andet. Han lavede så korntørringsanlæg der. Og det har været brugt til mange, mange andre ting igennem tiderne. Så købmand Holst og havde det i 2 generationer. Og der var bygget sådan en bro herfra den gule bygning og over til den der, så man kunne gå lige over gaden der oppe. Men skete der det, at det blev så til korntørringsanlæg, og så blev det solgt til forskellige efterhånden, så der har været mange ting. I 1990 så blev det til en restaurant, og det har der været siden. Så kan man så sige, hvad så nu her på Bornholm? Har vi noget snaps? Har vi noget brændevin her? Ja, det har vi. Og vi har Bornholms Spritfabrik, der ligger i Nexø, og de laver nogle fine snapse. Og hvis vi vender blikket over, for nu er det tid, at vi ikke skal stå her mere, vender blikket over mod det bord der, så sidder en af de nye produkter, der er lavet på Spritfabrikken i Nexø, og det hedder så meget som Sevabløder. Ja. Og der siges, at man skal drikke så meget, som man kan sige navnet. Men det får jeg altså ikke i dag. I får kun lige en lille smagsprøve. Hvis I nu går hen og får en smagsprøve, så vil jeg fortælle lidt om, hvad det indeholder. Skål på Sevabløder. Ja.
så. Det man kan tage med. Nu vil jeg lige fortælle jer om, hvordan den her sæbebløder kom til verden. Og det er mange år siden. Og den hedder sæbebløder, fordi at man brugte brun sæbe, når man skulle trække bådene op om efteråret. Så var der en sliske, og der kom brun sæbe på, og man halede dem op. Det var lettere at hale op, når der var brun sæbe. Og så er der en historie, der siger, at fiskerne, når de trak bådene op, så havde de nogle små flasker med, som de tog en dram af en gang imellem. Og sådan en nåt aften, så hældte de den dram ned i en stor balje, og der var alt muligt. Og det blev sæbebløderen. Det er en historie, jeg ved ikke om den passer. Men så var der en købmand nede i Nexø, skibsproviantering, Munk, nede på havnen i Nexø, og han fandt på at blande den. Så han solgte sæbebløder, og når fiskerne skulle hjem om aftenen, så kunne de lige gå ind i købmandsbutikken og få sådan en lille sæbebløde oven på en hård dag. Så kunne man, Munk har fortalt det ikke, hvad han blandet i. Så der var ingen, der har døde, var der ingen, der vidste, hvad der var i. Men så sagde de, han tog opskriften med i graven. Det var jo ikke godt. Men så skete der det, kusken hos købmand Munk, han dukkede op, og han havde opskriften. Fordi han havde luret købmand Munk af, hvor meget der kom i den ene pot af det, og to pot af det. Så det her har luret af, så han vidste opskriften. Og den opskrift er så gået videre, så der er mange private, der har opskriften. Hvordan spritfabrikken har fået den, det kan jeg ikke vide. Men man siger, at den smager herligt. Er det rigtigt? Nå, så skåler vi lige en gang til, og så går vi videre. De sidste er ved at være her, og så vil jeg byde jer velkommen til Simpsons Hotel. Og som hvor vi var før på Søllingsgård, så er Simpsons Hotel også en af de gamle store købmandsgårde her i byen. Svaneke havde jo sin opblomstringstid her i 1800-tallet. Og det var meget på grund af de her store købmænd, som bosatte sig her i byen, hvor de byggede skibe nede i havnen. Og Jeppe Holst, som boede her på Simpsons gård, han var hovedmanden for, at havnen blev udvidet i 1816. Og derfor blev han faktisk udnævnt til ridder af Dannebrog. Men allerede inden han boede her, der har den her gård været meget betydningsfuld for Svaneke. I 1687, der var Christian den 5. på besøg her, i forbindelse med, at man byggede Christiansø, fæstningsværket, hvor han på besøg her og overnattede fra den 8. til den 10. maj, sammen med Niels Juel, søhelten fra Køge, og den norske statholder Gyldenløve. Så det har været et meget betydningsfuldt sted for byen. Senere hen, så var det Jeppe Holst, som jo så flyttede ind her på købmandsgården. Han drev købmandshandlen her. Han byggede skibe nede i havnen. Og under Englandskrigen, der fik han faktisk også kapersbrev fra kongen, det vil sige lovligt sørøveri. Så han udstyrede en båd med kanoner, tog ud og bordede nogle af de engelske skibe, og hvor de så kunne tage det skibene indeholdt, og så kunne de så blive solgt på auktion. Så det blev der sikkert tjent temmelig mange penge på. Jeppe Holst, han døde og efterlod sig en enke. Hun giftede sig så med huslæreren oppe fra Søllingsgård. Han blev så, som så hed Holstgården, han flyttede sig herned, og han hed så
Simpson til efternavn, og derfor kom stedet her til at hedde Simpsonsgård. Der har været en fjerde længe hernede for enden, hvor der i dag er en dejlig udsigt ud over havnen, hvor man kan sidde. Der har været en fjerde længe. Den blev så molestreret under den store stormflod, der var i Danmark i 1872. Så i 1934-35, der blev den revet ned, og det var også i den forbindelse, at der blev lavet om til hotel. Og det er det så blevet drevet som siden. Haven, vi står her i, det er jo en rosenhave. Den blev anlagt i 2006. Kronprinsesse Marie-haven hedder den. Og det er udelukkende engelske roser, som er her. Og der er over 200. De engelske roser, som også kaldes Austin-roser, er jo så udviklet af en englænder, som har blandet tre typer roser. De historiske roser, for deres vidunderlige duft, deres fylde og deres skønhed. T-roserne, som man kalder, for deres flotte store blomster. Og så de nyere roser, som har den evne, de kan remontere, det vil sige, de kan blomstre igen. De blomstrer ikke kun én gang, men de blomstrer flere gange. Og hvis I gerne vil prøve at dufte, så er der to, I kan prøve at dufte til. Der er en lige her på hjørnet, der hedder The Generous Gardener, som dufter helt vidunderligt. Og så er der en lille en derovre bag ved damen i det røde, som også dufter rigtig godt. Som hedder noget med astma, ikke astma, men noget med astma. Og når I så har duftet til haven her, så går vi videre ned forbi havnen og op i Svanekegården. Står vi så i Svanekegårdens have. Se, der har vi jo så et andet morbærtræ, som ikke er helt så gammelt. Men hvis man er heldig, så kan man jo godt finde nogle modne. De skal være sorte, ellers er de sure. Og så skal man lige passe på sit tøj, fordi der er rigtig meget saft i. Så. Og Svanekegården, som jo i dag er et kultursted for hele øen, var tidligere også en af de store købmandsgårde. I 1800-tallet her boede Smittefamilien. Og Smidt, Mogens Smidt hed han, han kom til Svaneke i 1821. Han var kvaseskipper i Gudhjem, men flyttede til Svaneke. Han var forlovet med en af byens smukke unge døtre. Han slog sig ned op på kirkebakken, hvor han byggede et hus. Han blev stor købmand, og han havde specialiseret sig i kommunalvarer og i jernhandel. Han fik fire børn. Senere hen, da han blev gammel, der overlod han jo så købmandsforretningen til sønnerne, og købte så denne her gård, som havde været avlsgård i rigtig mange år. Det har været en firlænget gård. Der har været en længe mere, der fra kampsten, fra muren, hvor I kan se granitmuren, og så op mod den gamle grisestald, som i dag er en udstillingssal, der har ligget en bygning mere. Købmand Smidt og hans sønner var også nogle af dem her i byen, som havde stor betydning for byen der i 1800-tallet. Det var også nogle af dem, der fik bygget skibe nede i havnen og drev som sagt købmandshandlen. Senere hen så har det stået tomt i en del år, og i 1982 der blev dele af gården her udstykket til lejligheder. Og i den forbindelse, der flytter Bente og Preben Heis, den gamle folketeaterdirektør fra København, han flytter ind og får øje på de her bygninger, som står og virkelig forfalder. Sammen med Lisbeth Slytter og Ole Koch Hansen og med Ole Espersen, den daværende, eller som var
hvad hedder det, kultur, eller justitsminister på et tidspunkt, der får de her fire mennesker samlet en masse penge for at lave en fond, så de kan starte på Svanekegården som et sted, hvor man kan have dels af kulturelle begivenheder, men også på det tidspunkt i 89, hvor Sovjetunionen slipper sit tag i de baltiske lande, for at få noget udveksling med Østersøregionen, er Bornholm jo meget centralt placeret, og derfor får de den idé at lave et baltisk center. Og det har til huse i den gård, som ligger her, som bliver kaldt gårdkonen. Og derfor der kommer der baltiske unge mennesker op, som bliver oplært, de skal lære noget om demokrati, og de skal lære noget om, hvordan man kan bruge medier. Baltisk Center, det stoppede i 2004 og flyttede over, og så stod man tilbage med denne her bygning, som var ret faldefærdig. Sammen med Nexø Kommune og med Bornholms Amt, der fik man så rejst nogle penge, så man kunne istandsætte. Det blev totalt istandsat, og det blev så lavet om til en teatersal. I dag der er Svanekegården, det har jo en fond, og der er nogle bestyrelsesmedlemmer, og der er en del frivillige, som arbejder her også, ellers kunne det ikke løbe rundt. Den del af det gamle gård herovre, det er så privat beboelse, og det er som sagt blevet teatersal, og så er der udstillingslokale, og op i forhuset op, der er der en keramik, der er keramikovne, og det er sådan, at kunstnere de kan få et legatophold her. Altså keramikere, de kan bruge ovne, de kan bo ovenpå, der er en lejlighed ovenpå. Huset her til venstre for os er også senere kommet til, og i dag kunstnerboliger, det vil sige, at man er på et legatophold, så er der to lejligheder der, hvor man kan bo og fordybe sig i, hvis man skriver eller komponerer eller et eller andet. Men som sagt, så er Svanekegården i dag et kultursted, ikke bare for Svaneke, men for hele øen. Og det trænger også rigtig mange gæster til overfra. Der er store koncerter, der er opera, der er teater, og der har lige været dukketeater for, hvad er det, 20. gang, der har været det. Så der sker rigtig meget. Om vinteren er der også forfatteraftener og foredragsaftener. Der har også været modeshow, og der er der julemarked. Så der sker rigtig meget spændende stedbesøg. Denne her have, den er lavet om til en Ole Christensens have. Ole Christensen var billedhugger. Havde værksted oppe i Olsker, hvor han boede. Han døde i 2000. Men de har så skænket de her flotte skulpturer her til haven. Han har skulpturer rundt omkring i hele Danmark og i verden. Han er kendt for hans meget, ligesom blander naturen med de meget feminine og de meget maskuline. Og det vil man tydeligt kunne se og mærke, hvis man går rundt og føler lidt på hans kunst. Det er det bløde og det grove, der ligesom er blandet sammen. Så det må I gerne gøre, og I må også gerne smage på morbærne, hvis I kan finde nogen. Hold den sådan her. Yes. Fordi og så foran munden. Nej, her. Sådan, ja. Nemlig. Perfekt. Og der kommer flere nu. Sidder den lige herovre. Velkommen til. Tak. Så vi kan se her, så ligger vi jo dejligt øst. Hvor røgen ikke generer nogen, når vi har gang i det. Røgeriet her blev bygget i 1918. Dengang fiskeriet var der meget i gang i. Man landede mange fisk på Bornholm, som der i slutningen af 70'erne gik lidt hen. Man landede ikke rigtig sild mere. Dengang, at det her blev bygget, var det industrirøgeri.
Per Skorsten, det var jo store åbne ovne, hvor man så tog lemmene ned over. Der røg man omkring 17-20 røgninger per ovn om dagen. Og per ovn, det var en skorsten, og per skorsten var det ca. 2.500 sild. Det vil altså lige 5 gange 2.500 sild gange 20 om dagen. Det var jo ren industri dengang, og det var de der typiske, som de fleste af os kender dem, i 2 kilo sildekasser, hvor man så pakkede det ned og sendte det til Fisketorvet i København. Med alt, hvad der nu kunne trække. Ikke? Det kørte næsten i døgndrift. Der var masser at lave. Og det var jo gammeldags. Det var herude, som vi sidder nu, det asfalterede område. Det var her, man jailede silden. Altså det var her, hvor vi tog indvolden ud af silden, ordnede silden og smed resten lige, hvor det hører til. Og så tørrede man det jo herude, og når det så havde tørret, så bar man det ind på de der lange pinde. I gamle dage, der røg man det jo gælde mod gælde, altså hvor fisken sad fast hals imod hals på sådan nogle lange pinde, som der er snart, vi har været 5 meter brede, vel. Og så hang man dem ind, og så bar man dem ind i ovnen. Og dengang, der startede man så småt med at røge på grund af konservering. Der røg man dem kun de der 2 timer. Så fandt man ud af, at hvis man røg dem lidt længere og brugte rød elletræ, at det gav en speciel smag. Så endte man op med, der i slutningen af 60'erne, at røge dem omkring 4 timer. Igen, stadig store åbne ovne, hvor de hang, hvis brændet var helt nede fra jorden af. Så nu er jeg lidt høj, ikke? Men hvis jeg siger, at silden den hang her, så var der brænde dernede. Og så røg man dem i de der maks 4 timer. I dag har jo ændret sig lidt. Hvis man lander i rigtig sild på Bornholm mere, nu får vi, hvor de nu er bedst. Ja, Østersøen, men det er lidt mere op fra sund af. Eller Nordsøen, kommer an på årstiden, hvor vandvarmet er. Vandet, hvor varmt det er, selvfølgelig, ikke? Yes. Så får vi dem ind, og det vi der er gået lidt over med nu her, det er, at vi har lavet ovnene mindre. Og man røger med lukket ovnen. I stedet for, at man havde de lemmer for oven, så har vi sat dem foran. På den måde, og så har vi hængt silden op i sådan cirka min højde, og så har vi stadig brændet ned i det samme niveau. Fra dengang, vi røg dem cirka 4 timer, i dag, der røger vi dem i 6,5 timer. Ved lavere temperatur. Det vi kalder en aller form for gourmetrøgning. Ja, man kan sammenligne lidt med en korttidsstegt flæskesteg og en langtidsstegt. Altså, hvad er bedst, ikke? Det kræver selvfølgelig, at vi står lidt op tidligere om morgenen. Vi starter klokken 4 om morgenen. Så røger vi silden 5,5 timer, men forinden en times tørring. Så vi tørrer vores fisk en times tid. Før i tiden, som sagt, udenfor. I dag så er det inde i ovnene, fordi det er levnedsmiddel og egenkontrol, og jeg ved ikke hvad. Folk kunne jo se på dem og blive syge, ikke? Så der er jo sket lidt siden da. Men nu her, så tørrer vi dem ind i ovnen en times tid, og så røger vi dem 5,5 timer derefter. Og det er kun silden. Den store fisk som laksen og så videre, giver vi op til 10 timer. Og så kommer det ud om eftermiddagen, der klokken 1:30. To, alt af hvor stor fisken er. Ellers andet? Har I nogle spørgsmål? Det kunne være hvad som helst. Ja, gerne. Ja, rød elletræ. Altså, vi har jo Danmarks tredje største skov i Almeningen. Og der får vi alt vores elletræ fra. Det, der ligger ved elletræ, det er, at det er en hurtig voksende sort i forhold til bøge, så den vokser hurtigt, og når den så bliver fældet, så bliver den hurtigt tør. Så den er meget ideel til røgning og ikke så meget til varme, og det er jo præcis det, vi bruger den til, og så giver den en rigtig god smag. Vi røger, som sagt, hver dag, bruger cirka 1,5 rummeter per ovn om dagen. Ja, man bruger meget, men det er også over en lang periode, og det giver den helt specielle smag der. Der var mange steder andre, der brugte man jo bøge eller smuld, men det er på maskiner hernede, der laver vi jo alt i hånden. Vi skærer al fisken selv, salter al fisken selv, røger al fisken selv. Og sælger al fisken selv.